deep step-ups. Start ud med at placere din fod oppe på et objekt. Det må for den sags skyld gerne være højere end den her skammel, jeg har her. Og så forsøg at komme ned i sådan en dyb, dyb knæbøjning, så du får både de knæ helt, og en dyb hoftebøjning og ankelbøjning også. Det er startpositionen. Herfra, der vil vi gerne komme her fra sådan en fuld bøjning op og stræk de her led. Så det kommer til at se sådan her ud. Det er toppositionen. Og her, når vi går ned, så sænker vi kontrolleret ned. Forsøger at holde igen mod tyngden. Og komme så langsomt ned som muligt. Ideelt set vil vi gøre det. Bare løfte hele kropsvægten bare med det her ene ben. Hvis det ikke er muligt, så kan du starte ud med at tage armen længere frem. Det gør bevægelsen lettere, så du kommer længere og længere frem. Hvis det ikke er nok at læne sig så meget frem, så kan du begynde at bruge det bagerste ben. Der kan du sætte tæerne i, og så kan du på den måde støtte bevægelsen og komme højere op, inden du overtager det hele med det andet ben. Og så egentlig bare over tid, så vil du begynde at bruge det bagerste ben mindre og mindre, så det bare slæber sig hen over jorden, eller hvis du er højere op, at det egentlig bare er frit hængende over jorden hele tiden, mens du udfører øvelsen. Hvis du har problemer med balancen her i øvelsen, så kan du støtte til en væg eller en ribbe her foran, og så klatre, kravle op ad væggen med en finger eller et par fingre for at understøtte bevægelsen. Hvis det er svært for dig at komme ind i den her position, så kan du også skifte udgangsposition, så du kommer ud på kanten her. Så hvis du ikke har åbnet din hofte her nok til at du kan akvære her, så kan du starte med knæet på samme linje som foden her, ved at gå ud, ved at flytte dig mere ud til siden. Så herfra, så kan du igen bruge tæerne til at starte med, og tage noget af vægten herover, indtil at du er klar til at bruge det her ben mest. Og igen, når du kommer ned, så bruger du det andet ben til at understøtte med, men sørg for, at det er det her ben, der arbejder mest muligt. Så på den måde, så kan du modificere det, så du kan tilpasse det til nøjagtigt dit niveau. Og du kan også godt i starten starte øvelsen heroppefra, så du ikke starter helt nede i den her dybe position, men du starter måske i øvelsen her og slutter her. Så den måde at modificere det på, når du bliver stærkere, så kan du også godt prøve med en vægt. Så du holder en vægt foran brystkassen, og så på samme måde igen kommer op, strækker helt og sænker kontrolleret ned, forsøger at holde balancen og holde igen mod tyngden.